arbejde videre på formen, og vi har altså rammen her, og vi har prototyperne. Til formen skal vi også have modellervoks. Vi skal have selve silikonmassen, som formen skal laves af, og så noget hærder, så den flydende silikon kan størkne. Det er varmebestandig silikon. Det kan være lidt ætsende, det vi arbejder med, så vi skal bruge gummihandsker, og vi skal bruge pensler, skis og røre med, og vaseline, og så skal vi bruge målebæger og vand og sådan noget. Det kommer vi tilbage til. Vi skal starte med at lave en bund til selve prototypen i modellervoks. Værsgo. Det er sådan lidt hårdt til at starte med, så det bare lige gøre lidt blødt. Sådan. Nu er min ved at være der, så tager jeg og lige mærker, hvor den skal være, ved at trykke en smule ned her. Og så kan jeg se stregen, så tager jeg klipper det til. Men med sådan cirka halvvejs ned i, man skal være lidt forsigtig, så den ikke knækker, halvvejs ned i modellervokset. Man kan bruge alt muligt til styretapperne. Det er vigtigt, at det sidder i hver sin ende af formen. Man kan enten bare lave et hul i, og så hælde silikon over. Men jeg synes nu, det smarteste er at placere en ting. Jeg har taget kridt, som det er nemt at brække i de rigtige stykker. Så sætter jeg den her ned i. Tjup. Så når jeg hælder silikonen over, så kommer der et hul der. Sådan gør jeg her. Så. Og så låget ned i koppen. Vandbad. Sådan, så går der ikke så lang tid, så er det smeltet. Sådan, så tager vi silikonen. Nu skal jeg have vaseline på støbeformen, sådan at silikonen slipper bagefter. Så når man har smurt vaseline ud over det hele, så kan det være en god idé at faktisk tørre det af igen med fingrene eller med et stykke papir. Hernede kan jeg se nu, der sidder en stor klump vaseline, så den skal jeg have op. Det tror jeg en lille pensel til her. Sådan. Der. Her på flasken med hærder står der: farlig ved indånding, hudkontakt og ved indtagelse. Risiko for alvorlige øjenskader. Så det er, hvis man laver det tit, så skal man købe sig en professionel kemikaliemaske. Det nytter ikke noget at tage en støvmaske på. Det har en modsat effekt. Så støvmaske, det skal man ikke tage på. Men altså, vi laver det ikke så tit, så vi åbner vinduet og sørger for, at der er god udluftning. Og så tager vi ellers også sikkerhedsbriller på, fordi hvis det skulle stinke, så skal de i hvert fald ikke op i øjnene. Og så skal vi have handsker på. Ja, jeg tager også trøjen af, fordi jeg ved ikke, altså det kan svine lidt. Ja. Så den er mig for dyre. Man ikke af igen. Nej. Det kan svine, så derfor så tager vi også handsker på. Godt. Vi skal bruge sådan et par plastikbæger, og så skal vi have, ja, hvor meget skal vi have? Vi skal have omtrent hertil af silikonmasse. De skal jo kunne dække de her to former. Så nu hælder vi det op. Det kan jeg cirka. Nu tror jeg, vi skulle være der cirka. Så tænder jeg vores køkkenvægt. 4 gram, 6 gram, 8 gram, 9 gram. Det skal være lidt forsigtig med luftbobler, så man skal ikke piske det, så at sige, men man skal sørge for også, at hærderne bliver fordelt
al massen. Fordi hvis der er noget af massen, som ikke modtager det her hærder, så kommer det til at ligge som et lille flydende boble inde i selve støbeformen, og så vil støbeformen mislykkes. Så hærderen skal så at sige rundt i al massen. Når jeg banker her, det kan man se, så kommer der, så stiger de op, nogle luftbobler op. Nej, jeg tror, det passer meget godt. Ja. Kan du skrabe ud, hvis jeg Ja. holder? Det gør jeg bare. Så skal det her stå og tørre i et helt døgn. Og så skal man lave den anden halvdel. Vi har lavet nogle i forvejen, så nu vil vi vise, hvordan man laver den anden halvdel. Modellervoksen af, og så gør vi faktisk næsten det samme, som da vi lavede første halvdel. Så nu tager vi modellervoksen af, ser om silikonen har virket. Jeg skal selvfølgelig passe på, at man ikke kommer ned i silikonen, men jeg skal lige have den til at slippe lidt, så plejer man at kunne få hele ud på en gang. Sådan der. Se. Sådan. Bum. Det er et julekors, kalder man det. Man brugte det i gamle dage, når man holdt kirkeindvielser. Så rundt omkring i kirken, så tegnede man et hjul og et kors, og det var der biskoppen havde været og stikke det hellige vand på. Man skal huske at fjerne styretapperne. Sådan. Ja, det er så Og det er så bare bagsiden af et kors her. Formen skal jo cirka gå derop til. Den nemmeste måde at gøre det på, det er at tage lidt vand, så hælde ned, så vi er nået op til kanten. Der var det. Så hælder vi ned her. Sådan. Og så tager vi og gør det samme med den anden. Fordi vi skal bruge silikone til 2 former. Sådan. Ja. Altså så ved vi, at vi skal cirka have så meget silikone. Så laver vi lidt ekstra, hvis det er. Sådan. Er der noget, der ligner inde i de små? Jeg synes, jeg fik det væk. Det vidste jeg i hvert fald. Det har min far ikke mig med. Jeg tror, den er god, den der. Godt. Så er det på med sikkerhedsudstyret igen. Ja. Den er klisterstads. Nu er vi snart i mål. Ja, lidt mere der. 9, 10. Perfekt. Det er super. Så. Tilbage til verden. Det var rart. Godt. Det vi nu skal gøre, det er jo så, at det næste man gør, det er jo så, at man venter et halvt døgns tid, eller måske næsten et helt døgn, og så skal den være tør. Og så skal man lave den sidste behandling af formene. Jeg har lavet nogle former, som vi kan åbne nu, og så kan vi se, hvordan man efterbehandler den.